Jo alle sammen, og velkommen til noget Terrarier. Terrarspil, det er... Eller hvad det hedder? Terrarspillet er et MMO-spil. Mega fedt spil, synes jeg. Lidt, hvad kan man kalde det? Anime-agtigt inspireret? Det ved jeg ikke. Det kan diskuteres. Okay. Det ved jeg ikke. Men mega fedt spil. Det er ligesom WoW og sådan, ja... Jeg synes bare, det her det er meget mere... Jeg husker ikke, jeg kan snakke. Det her det er bare mere federe end WoW. WoW, det er bare ikke så aldrig været glad for. Eller jo, jeg har spillet det og sådan, men... Det har været kedeligt. Og der er mere animation i det her. Det er mega fedt. Det er ikke bare sådan en... Ligesom i WoW eller i Dragon Ball Online, hvor de bare dør-agtigt. Rigtig stiv, de der monstre og sådan. Hvad nu skal jeg sige? Der er ikke så meget animation over dem. Ja, jeg har lavet sådan en lille pige her. Sådan en... Katrine Fox hedder hun. Spørg ikke hvorfor. jeg vil lave en ny en. Det er mega flot spil. I like it. Oh, goddammit. Loading. Men ja, hvad det hedder, så kan jeg lige så godt fortælle mere om spillet. Du kan være faktisk ret mange forskellige personer. Du kan være human og alt muligt. De her... Det er 3 dage siden, eller sådan noget lignende, jeg har spillet det her spil. Så... Jeg synes, det er mega fedt. De her agtige monstre, sådan en lille sød bjørnagtig ting. Og så kunne det være de små piger, der hedder Elaine-agtige, som jeg er i hvert fald. Jeg synes, de er meget søde. Og så sådan en her. Og så High Elf-agtige. Der er noget, jeg lægger mærke til. Der er mange, der er piger i det her spil. Det synes jeg var egentlig det ret sjovt. Jeg ved ikke, jeg synes, jeg bare kun set mange piger. Ja, jeg synes bare, det er sjovt. Det er der, hvor alle perverts mødes. Okay, nej. Jeg vil i hvert fald være hende her, fordi jeg synes, hun er mega cute. Lidt manga-agtig. Anime-inspireret-agtig, vil jeg sige. Det er meget cool. Shit. Ja, så kan man så vælge, ja, hende der. Og det fede er det her, at pigerne, de her små piger her, de har virkelig sådan nogle store, sådan nogle store knive her. Shit. Det er virkelig fedt, synes jeg. Jeg tror faktisk, det var Commentator Boy, der viste mig det her spil. Yeah. Hvis du ikke kender, hvem Commentator Boy, så ser hans video, og han er mega sej. Jeg skal nok give et link i beskrivelsen. Ja, så kan man være lidt af hvert. Buer. Trollmand-agtig. Ja. Hvad skal jeg være? Slayer. Sådan en stor motherfucker-kniv. Wow, den er endnu større. jeg tager Slayer. Yeah. Ikke? Nå, ja okay. No. Og en lille... agtig... op på hovedet. Hvad nu det hedder? Sådan en... tændstik ting. Den var sød. så kan man vælge... sådan med håret og... hvad nu det hedder? Ikke krop, var jeg lige ved at sige. Ansigt. Udtryk. Det er fint nok. Det her... Hun er en kanin. Nej, jeg vil ikke være... Jeg vil... Hun skal ikke være en kanin. Hun skal være... En ræv? Nej. En kat? Nå, hvor sødt. En kat. Det der, det er en ged. En ærm. Kat. Nå, den er nuttet. Nej, jeg vil ikke have... Hun skal ikke have det fjes. Kanin. Det er fint, det der. Nå. Ej, hold nu op med at sige nord for helvede. Undskyld.
Jeg vil gerne have, at hun skal være lidt manga-agtig, fordi jeg er selv en manga-nørd. Hun skal have det der, ja. Face. Det er fint nok. Ansigtagtig udtryk. Hun ser lidt sur ud der. Det er det, det ser sødt ud. Og så kan man lave alt muligt i hals og shit og tøj. Nej, jeg kan bedst lide det her. Det er meget federe. Voice. Så kan man ændre på stemmerne. Jeg kan godt lide, at det er stønnelyd. Ej, okay. Så, ja. Det var det nok. Så er det jo bare et navn. Hvad skal man sige? Cute geet. Cute. Nå, jeg kan ikke skrive. Cute geet face. Ja. Okay. Hvad? The fuck? Jeg kan ikke tage den. Nå, men så skriver jeg bare... Hvad skal jeg finde på? my anime puss. Fuck. Okay. Kill me. Ja, yeah, det kunne jeg godt. Okay. Finish. Kill me. Åh, oh, nå ja. Nej, jeg vil faktisk ikke vise. Jeg vil ikke vise jer, hvad hun kan sådan. Det tager lidt lang tid. Det tager lidt stykke tid, hvordan man... når man nu kommer frem, man skal ind på tutorials med hende den nye pige her, jeg har lavet. Og det vil jeg så ikke vise. Så vil jeg hellere vise hende her. Play. Hvad, jeg tror jeg er level... Jeg kan ikke huske. Level... 6 med hende. 7. Oh yeah. Hov, jeg skal lige forbi her. For mange. Sådan der. Det er min pige. Yeah. Hun er nuttet. Åh, nej, lad være med at suge dernede i hendes pus. Ah, okay. Hvad level er I? Jo, jeg er i level 9. Okay. Ja. Yeah. Det er det, jeg vil vise. Nu er jeg inde på en eller anden sted. Mørk sted. Darkness sted. Agtig. Jeg vil hellere vise jer... det dejlige... agtige... sted, eller hvad nu skal kalde det. Men jeg synes, det er mega fedt, den måde animationen er. Prøv at se, hvordan hun går, og hvor jeg er henne, det ved jeg ikke. Jeg går den forkerte vej. Og så har du så dine svær her. Og alle mulige tricks og sådan. Det er mega fedt er, at kampscenerne, synes jeg. Når man skal kæmpe mod for eksempel de her. Nu vil jeg lige kæmpe mod alle sammen her. Die motherfuckers! Just who the hell du finger af. Og så bossen der. Oh fuck, lag. Åh, oh, fuck. Nu kan man også, så kan man også kaste bomber og sådan. Åh, oh, fuck. Back, jeg havde virkelig noget lækker. Og det fede er, at der er blod, faktisk. Det er der ikke i WoW, synes jeg. Det er lidt suck, synes jeg. Undskyld, nu skal jeg ikke nedgøre WoW, hvis du der... Hvis nu I andre synes godt om WoW og sådan. Men ja, det er jo bare min mening. Jeg er ligeglad, at folk har andre meninger. Men ja. Der er en online der. Der er en monster, jeg har virkelig svært ved. Han er deroppe i toppen der.
Men der er bare sådan nogle retards, der kommer... Ah, okay, undskyld, det skal ikke. Men der er bare nogle online, der hele tiden slår efter den, og så kan man aldrig slå den med, og, ja, og så får de... Så får de monster, som man skal klare et quest og alt muligt. Ja. Og for resten, man kan også spille med PlayStation 3 eller Xbox 360 controller. Det er mega fedt faktisk. Hvordan man gør det, ved jeg ikke. Jeg har prøvet lidt. Og sådan. Det er svært. Du skal sikkert downloade et program til det. Der er ikke nogen andre. Fuck, nej, det er min. Hun er min. Du skal ikke tage den. Håber det bliver min, det her monster. Yes, jeg fik den. Awesome. Thank you, lady. My mission will, en eller andet. Ja. Yeah. Hun blev nok lidt sur. I don't fucking care anyway. Okay. Nå, så skal jeg lige hen og aflevere questen. Altså ja, jeg skulle da ligge, hun, eller personen var sur. Hende der, hun var sur på mig sikkert. Jeg havde sgu problemer i går, hvor jeg spillede det. Og der var hele tiden flere online, der hele tiden gik imod den der monster der. Og det var mega irriterende. Jeg blev lidt sur. Oh, nej, lad være med at zoome ind i hendes pussy. Jeg er ikke en pervert. Oh shit, jeg mistede også ret meget liv. Men det hele er stille og roligt af sig selv. Ellers synes jeg, det her, det er mega fedt, og jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har sagt det, men jeg synes, det er mega fedt. Hov, hvad det? Det er jo ikke det. Det er jo ikke hende, jeg skal lige tage. Det er ikke noget. Ham her skal jeg aflevere. En eller anden gay. Dumme blad. Skrid. What? Let's see what's here. Man kan få et svær. Wait. Huh? Yay. Så har han så en nyt mission at opdatere, ligesom WoW og de alle andre spil, som vi kender. Men jeg synes bare, det er... Og hvad hedder det? Lort. Men jeg synes bare, at det her spil, Terra her, det er bare fedt. Den har noget, som andre spil ikke har. Man kan sikkert også få pets. De der løver. En er ret fed. Hvad level er hun egentlig i? Det kan man se. Level 8? Kan man få en løve i level 8? Jeg ved ikke. Hun er nok ikke den samme, som jeg er. Hun er jo ikke en alien, eller hvad nu det hedder, de der. Men ja, det var bare noget hurtigt, jeg vil vise jer det her spil her. Hvis du har lyst til mig, hvis du har lyst til mig, fræk. Ej, okay, nej. Hvis du har lyst til at se, at jeg spiller mere af det her spil, og laver Let's Play med det, så er du velkommen til at skrive det hele. Hvis du kunne like det, subscribe eller like, hvis du kunne lide det, så vil jeg lave nogle flere af det. Altså nogle spil her, eller ikke leve spillene, det vil jeg tilbage, mener jeg. Ja, det var nok bare det. Så vi ses, ha' det godt. Hey!